Godmorgen og velkommen til en ny dag. I dag er det en kort dag i skolen. Den hedder 8.10 til 11.25. Og så skal jeg træne ben bagefter. Og så har vi så var det egentlig meningen, at vi skulle have noget, hvad det hedder, fra kl. 12 til kl. 13.30 skulle vi have haft historie. Så der har vi fået sådan en lille aflevering for, som vi får 2 timers fravær for, hvis vi ikke får lavet inden kl. 23.59 i aften. Så det skal jeg også lige have lavet. Det kan man jo sige, det er nødvendigt, så ja. Men det er egentlig det dagen står på. Efter skoledag kl. 11.25, det tager jeg lige at træne ben. For det er noget tid, siden jeg har fået trænet det. Så kan vi lige i dag, så jeg har lige tid til det. Yes, men det er det, der skal ske i dag. Så følg med. Roskilde fredag har jeg officielt sagt op i Føtex. Simpelthen grundet, at jeg vil gerne fokusere meget mere på min studie, min HF. Fordi der var en grund til at droppe ud af EUX sidste år. Det tror jeg simpelthen også, at lige pludselig så kunne arbejde bare sådan. Jeg kunne bare tage alt for mange vagter, og lige pludselig det er for nemt at få fat i flere vagter. Så man kan hurtigt komme til at tage for mange, synes jeg. Så nu begynder det også at regne. Det er skønt. Fantastisk. Lige at betjene kunder, men ikke bag kassen. Det skal ikke mig længere. Det er det ikke. Så jeg vil ellers sige op. Men nu er det ellers bare fra hjem. Det er bare både ude og vejr. Jeg er sikkert gennemblødt, når jeg kommer hjem. Så det får I sikkert også lov til at se. Super duper. Og ja. Så ses vi bare derhjemme. Hej. Yes, så de kom fra, at jeg har sagt op i Føtex. Ja. Det har jeg gjort af den simple årsag, eller de tre meget simple årsager, at et, så har jeg mere fokus på mit studie, forhåbentlig. I hvert fald, fordi det er meget nemmere, eller hvad det er, ja, som jeg sagde før, det er bare for nemt at få vagter. Og lige pludselig, så har man bare for meget at se til. To, jeg får mere fritid. Det er jo luksus. Altså, så kan jeg så ikke lige så mange penge, men så får jeg så en lille chat SU lige med. Det er fint nok. Ja. Nummer tre, det er, at jeg kender godt mine rettigheder, og en af mine rettigheder, det er, at jeg skal have en ansættelseskontrakt. Jeg kender godt mine rettigheder, og en af de rettigheder, det er, at jeg skal have en ansættelseskontrakt. Og det har jeg ikke lige nu, da den sluttede her den 31. august, fordi jeg fylder 18 den 11. september, hvilket jo lige er om en uge. Så derfor, der gad jeg heller ikke med op, og det sagde jeg til dem. Og de forstod åbenbart ikke, at det var en af mine rettigheder. Og de mente, at de havde bestilt en fra 2-3 uger siden, og den var bare ikke kommet endnu, og det er bare hovedkontoret, der er langsomt, og det er deres skyld. Og så er jeg sådan lidt, ja, men så må jeg jo rykke dem for det. Altså, de talte nærmest til mig, som om jeg var et barn, og det, jeg havde dem, fordi jeg havde det. Jeg var sådan, det brød jeg mig ikke særlig meget om. De var da pisse irriterende. Det var det værste sted at sige op. Men det gode ved det, det tænkte jeg på, da jeg var på vej hjem, det er,
at selvfølgelig så skal man have respekt over for butikken og sådan noget, når man er inde i den. Selvfølgelig skal man det. Men jeg kan sådan set tage mig, som jeg vil, eller hvad man siger. Når jeg er ikke bare i den Føtex, men i alle Salling Group butikker. Jeg har jo været ansat i Salling Group i lidt over et år nu. Og jeg har været nødt til at, eller været nødt til, jeg skulle sådan respektere deres butikker-agtigt. Respektere dem, der arbejder der, og så videre, og så videre. Selvfølgelig som man altid har det der, man ved, hvordan det er at arbejde der i en butik, men man kan bare sådan, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, man har bare, jeg synes bare, man har en eller anden form for ansvar, når man er ansat der, og man ved, hvordan det er, når man står i det selv hver dag, eller en gang i ugen, eller to gange i ugen, eller hvor meget man nu har. Ja, og det har jeg ikke længere. Jeg har ikke den, sådan, det der, jeg skal lige passe på, hvad jeg gør, jeg skal lige sætte det her ordentligt. Så nu er jeg sådan, hvis jeg sætter det her, så det er jo bare træls for dem, der arbejder. Og jeg kan også se, at det er pisse irriterende kun at gøre det, for det ved jeg, det er. Men ja, det er sådan derfor, jeg har sagt op. Så jeg er simpelthen lige ved at cykle en gang her. Det er faktisk mega flot her til aften. Det er det. Mega før. Så kommer der en scooter bag mig. Fuldstændig crazy. Det var i hvert fald lovligt. Det var den. Vi skal høre, hvad jeg siger. Shit. Nå. Jeg er lige højere ved Løbjerg for at købe noget snoller. For det er fredag. Så det skal jeg til. Men ja, det gør jeg lige på min lille. Fordi jeg kan det hele. Fordi min egen den laver en fejl. Bare hjulet ikke så sådan noget. Så jeg skal være med at køre på den, for så går den bare mere i stykker. Shit, jeg kører skævt. Nej. Men jeg skal have noget snoller. Så sidder jeg igen ved computeren. Jeg skal lige redigere færdig. Sådan done. Jeg må bare lige indsætte få clips. Og så er det en ved om. Klokken er faktisk kun 9, men det skal ikke ske mere i dag. Jeg skal lige sådan, jeg har redigeret. Vi har tænkt, at jeg skal overse noget film. Og så er det en der for i dag. Tusind tak, fordi I så med. Og jeg håber, I kunne lide videoen. Jeg synes, den har været bedre end andre, faktisk. Jeg synes, den er rigtig god. God længde. Eller lang længde, måske også. Men ja, jeg håber, I kunne lide den. Og ja, like og subscribe, hvis I gerne vil se mere. Så jeg ses vi i morgen. Bye bye.